Hej, mit navn er Anders Grønbæk. Jeg er Business Development Manager for Philips Automotive. Jeg skal i dag introducere jer for vores Pro 6000 Boost, som er en modelspecifikt godkendt LED retrofit, som man kan erstatte halogenpærer med. Produktet findes i H1, H4 og H7, og det har 5800 Kelvin, så meget hvidt lys. Det er det, som bilerne kommer med i dag, når de kommer fra fabrikker ud på vejene. Det giver en langt bedre refleksion af vejstriber, vejskilte og et bedre udsyn for bilisten, så dermed mere sikkerhed, når man kører om natten. Der er 3000 brandtimer, og vi giver op til 5 års garanti, hvis man går ind og registrerer sig. Derudover, så når man skal finde ud af, om produktet kan bruges i ens bil, så skal man gå ind på vores vognliste. Der er forskellige bilmodeller, og finder man sin bilmodel, så er det vigtigt, at man finder E-koden, som henviser til lygten, hvor den skal sættes i. Der skal man tjekke, at nummeret, der står i vognlisten, er det samme som det, der også er på lygten. Er det det, jamen så er der et match. Når man så har installeret produktet, så skal man gå ind og downloade et certifikat, og det kan man gøre via QR-koden på toppen. Og så printe det ud, så når man kører til syn næste gang, jamen så kan man fremvise det, eller hvis politiet skulle bede om dokumentation, så har man det også. Grunden til, at man skal købe Pro 6000 Boost, skyldes, at produktet er mere lys, bedre udsyn for bilisten og en relativt billig måde at opgradere sit lyssystem på. At skifte til LED er enklere, end du tror. Det er rigtig nemt at få nye LED-pærer i sin bil. Det er en billig måde at opgradere dit lygtesystem på, og så giver det mere sikkerhed på din vej frem. Held og lykke til!